Så det er det, 38 hvor øve mig det danske sprog, og i dag taler vi om arbejdskultur, eller jobkultur i Danmark og i Rusland. Jeg har været i Danmark i 3 år, og jeg har fået forskellige erfaringer fra forskellige virksomheder her i Danmark. Jeg vil sige, at jeg kan tydeligt mærke, at den danske arbejdskultur er meget mere afslappet i forhold til den russiske. Altså i Danmark er det ikke så meget pres på medarbejderne, mens man i Rusland skal arbejde virkelig, virkelig hårdt, og man skal også vise til de andre, at man er god nok til den der job. I Danmark kan man også have afslappet eller casual tøj på, hvis man arbejder på kontor, ikke også? Hvis der taler om Rusland, så det kræver officielt kontortøj, hvis man kan sige sådan. I Danmark kan man også sige til sin chef, at nej, jeg tror ikke, at den virker på den der måde. Man kan være bare uenig om noget, eller man kan også sige, jeg synes ikke, at det er en god idé, eller noget